en konto står der 8.940 kroner. For 7 år siden stod der 8.000 kroner. Hvis rentefoden har været konstant i de 7 år, hvor stor har den så været? Den her opgave kan vi også løse ved hjælp af renteformlen. Vi får en oplysning om, at der i dag står 8.940 kroner på kontoen. Så det er altså slutværdien. 8.940. Og de har stået der i 7 år, så det er antallet af terminer. Rentefoden per år, det er den, vi ikke kender. Det er den, vi gerne vil beregne. Og for 7 år siden, der startede vi med 8.000 kroner, så det er altså startkapitalen K0. Sådan. Så kender vi altså 3 af størrelserne i renteformlen, og den 4. er ukendt. Så sender vi de kendte størrelser ind. KN 8.940. K0 8.000. Kender vi så ikke R. Dermed heller ikke 1 plus R. Så jeg beholder parentesen. 1 plus R. Opløftet i 7. Sådan. Så nu skal vi altså isolere R. Vi starter med at isolere fremskrivningsfaktoren 1 plus R. Første, vi skræller af, det er de her 8.000, der er ganget på. Og det omvendte er gange med 8.000, det er dividere med 8.000. Så vi kommer altså af med de her 8.000 ved at dividere på begge sider. Så 8.940 dividere med 8.000. Når jeg dividerer med 8.000 over på højre side, ja, så går de ud med de 8.000, der stod i forvejen, og tilbage står 1 plus R, opløftet i potensen 7. Så langt, så godt. Nu vil jeg gerne af med potensen her, 7. Og det modsatte er at opløfte i potensen 7, det er at uddrage den 7. rod. Så det gør jeg på begge sider. Så jeg uddrager den 7. rod af hele brøken herover, 8.940, divideret med 8.000. Og når jeg uddrager den 7. rod herover, så går den ud mod opløftet i 7. De er jo hinandens omvendte. Så tilbage står der bare 1 plus R. Og så kan jeg jo lige regne ud, hvad den 7. rod af den her brøk er. Det kan man godt taste ind på lommeregneren. Det viser sig at være 1,0. 1. 5. 9. 9. 7. Så det er altså 1 plus R. Og når jeg nu skal isolere R, så skal jeg altså trække 1 fra på begge sider. Så får jeg 0,015997 er lige med R. Og det kan jeg jo skrive som en procent, men allerførst kunne jeg måske lige runde lidt ned. Hvis nu jeg gerne vil have 4 decimaler på her, 1, 2, 3, 4, så skal jeg kigge på den 5. decimal. Den er 9, så skal jeg altså runde op, så det bliver 0,0160. Fordi når jeg runder det 9-tal op, så bliver det jo til 10, så det her 5-tal bliver til 6. Og 0,0160, det er altså det samme som 1,60%. Så jeg kan se, at hvis rentefoden har været konstant i de 7 år, ja, så har den været på 1,60% per år. Så er 8.000 kroner vokset til 8.940 kroner på 7 år.